Hej og velkommen. I dag der skal jeg vise jer, hvordan du downloader nemt Minecraft verdener. Sådan du kan bare sige til venner, at jeg har bygget det der, og så er det bare mega sejt. Og så måske tror de på det. Så det du starter med at gøre, det er, at du går ind på App Store, og så tager du den her MCPE Add-ons Free Add, og så downloader du den. Og så venter vi lige på, at den er færdig. Det tager lidt tid, men når den er færdig med det, så går du ind på den. Sådan. Og så kan du vælge alle mulige maps og modpacks og alt muligt. Så hvis du nu siger den her, så trykker du på More, Download MC World. Og så selvfølgelig kommer der en reklame. Ja, det var bare en reklame, det der. Og så trykker I på Installer. Og så trykker I til Copy to Minecraft PE. Og så tager det lidt tid. Og så det der var en anden en, jeg har været inde i et andet tidspunkt. Men sådan, at den skal lige importe worlden, og så skal den lige, det tager lidt tid, se. Og så kan du sige til alle dine venner, se hvad jeg har bygget. Så det er meget sejt. Man kan også tage den i survival, hvis man lige går ud. Og trykker på farven, og så gør man sådan her survival, og så trykker du kryds igen, og så går man ind på den igen. Så skal den lige ind, det tager lidt tid, og når den er inde, så er sådan i survival. Men jeg var oppe i luften, så jeg døde. Men det var egentlig det, jeg ville vise. I må gerne skrive, hvis jeg skal vise jer, hvordan jeg optager på min iPad. Det må jeg gerne skrive som farvel. Jeg skal lige ind på R7 og stoppe recording. Så bare farvel. Det er mega fedt det her. Så farvel.